Nope. Jo. Ingots. Wood. Paper rører her om. Min shovel og økse rører her om. Chisel rører også her om, selvom den er væk i stykker. Ærligt talt, smid øksen ud. Nå, jamen, der var stadig et spørgsmål fra mig til alle jer kloge hoveder. Mushrooms, er det noget, man kan gro? Eller er det noget, man skal finde? Kan man lave en mushroom farm på en eller anden måde? Ja, jeg kan se, der er nogen, der skriver til mig på Discord, som er work people. Så lad os lige se, om det er work stuff, eller om det er bare chill stuff. Så jeg havde bare lige en tur, jeg skulle svare på. Tror du, jeg brugte Slack til job? Hvorfor tror du det? Did anyone ever tell you that? In control, tak for hoster, man. Håber, du har en god stream, man. Hvor min bue henne? Min bue gik i stykker. Slack, arbejde, Discord, sjov ballade. Så det er din egen vurdering, der har gjort, at du troede, at vi brugte Slack til arbejde. Vi kunne lige så godt have brugt Google Workspace, Skype, eller andre ting. Tak for hostet. Hej, Jule. Men nej, vi bruger Discord. På grund af, at gaming er en stor ting, og mange af vores andre ting foregår på Discord. Fan Discord, og undervisningsdiscord og den slags ting, så det er meget smart at have det samlet. Hej, Hero. Bam, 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 bam. Constantin's shortbow. Den skal vel bare repareres med Constantin. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey, hey. Hej. Hej, Hedo. Har du godt? Constantin. Det har vi et eller andet sted her. Ja. Er der shaders på? Ja. Det er du tror. Durability 19 ud af 25. Jamen, det er godt nok heller ikke særlig meget durability.
Er ikke særlig meget damage. Det er egentlig ikke en god bue på nogen måde. Det var, vi skulle lave en bue. En bue, der bruger man hvad? Bowlimb and bowstring? How the fuck do you make that? Er det noget, vi har? Ikke rigtigt. Bowlimb, er det den her? Ja. Bowstring? Ja, okay. Hej Hjalte. Okay, så skal vi finde ud af, hvad vi skal lave vores bue af. Så hvad er godt til bow materials? Der er ikke så mange ting, så that's nice. Har vi overhovedet nogle af de her ting? Elementium, moonstone, silent wood, aurorian stone og wood. Nej. Okay, vi har wood. Som kan bruges til bowlimpen. Men bowstringen, hvordan laver man så den? Ah. Wait. Så der er bow, bowstring, der er også en iron shaft. Og en fletching. Hvad er det til? Det kunne jeg da ikke se. Det jeg skulle lave den. Er det bagefter noget? Så kan man putte det på. I don't even know. Nå, det er måske en short bow, og så har du fletching, shaft og head. Ah, det er til arrows. Okay. Fair. Bow string kan laves ud af string. Vines, hemp fiber, rubber. Og string cheese. Og der er modifieren. Det er durability modifieren. Hvor rubber er det bedste. Your tool becomes a slingshot for you to use for others. Become a slingshot for you to use for others. Jeg forstår slet ikke. Jeg forstår ikke, hvad det betyder. Men ellers så en cheese string virker også til at være ret nice. Lad os lige spise. Okay. Og man kan godt lave den ud af meteorite. Okay. Der er meget mere end de bare lige skrev her. Der var bow her. Okay. Vi kan godt lave den Constance, for eksempel. Lad os lige se, hvad er det gode her? Bonus damage 5. Draw speed 1.8. Måske er Constance slet ikke så dårlig. Måske er den her bow faktisk fin. Kan vi gå ud og teste den på eller andet? Hvad er det her? Det er rubber wood? Wow. Ej, 10 damage, det er sgu meget godt. 12 damage. Men dens durability falder godt nok hurtigt. Jeg brugte halvdelen af dens durability på det her. Det er sygt.
Det er lidt sygt. Han har også kun 25 i durability. Jamen, jeg bruger heller ikke min bue, fordi vi bruger vores fucking apprentice wands. To be honest, lad være med at gå for meget op i den. Lad os lade være med at gå for meget op i den. Det er sgu ligegyldigt. Men jeg kan godt stadig tænke mig at vide, kan man godt selv grow mushrooms? Grow mushrooms. Minecraft. The mushroom must be planted on a dirt grass pot soil. Okay. Placing blocks where the inside of a red mushroom does not hinder the growth of the mushroom substantially. Huge mushroom. Oh, man kan plante sådan en mushroom træ. Wait a second. Det er sådan et derovre, ikke? Får man mushrooms ud af det? Man gør da. Så er han i gang med at lave stew nemlig igen. Okay. Og kan man bare plante sådan en mushroom? Og så får man et træ? I'm scared. Så skal vi bare gøre det i dirt. Vi kunne lave en ø til herude. Og så bare fylde den med mushroom. Mushrooms. Man skal bare lige finde ud af. Using bone meal on either red or brown mushroom will cause a huge mushroom to grow if enough room is available. If the mushroom is planted in an appropriate block, huge mushrooms can give upwards to 20 mushrooms when harvested. Okay. Seven by seven. Jeg sidder og kigger på et billede lige nu. Okay, 7 by 7. Hvor store er de her? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, ja, vi kan jo bare gøre det. Det er bare noget dirt. Lad os lige sove. Fuck this night shit.
Dirt. Og der. Vi skal bruge en del, mand. Plant the grass every half day. The baby 4 years will get hungry. Toss it meat to feed it. After 2 days will be fully grown. Jamen, jeg har ikke rigtig lyst til at gro dem der. Må jeg indrømme. Soppe pig. Vi skal næsten have nogle slabs med ud, jo. Er det der bare planks? Jeg tror bare, det er planks. Alt vel? Jo. Jeg synes, jeg har ondt i hovedet, men... Jeg tror, det kommer bare sådan af... Af presset for, at jeg... Føler, jeg ikke burde game lige nu, men gør det alligevel. Ja, you know? Ej, slabs. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti, elve, tolv, tretten, fjorten, femten, seksten, sytten. Hvad er det? 8? 8 og så den 9, ikke? Så det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så her. Hvor mange mellemrum har vi mellem det her? Bare 1. Og så vil vi skulle have... Nå, hvad? Vi skal lige have... Vi skulle have... Vi skal have græsset til at sprede sig, jo. Så skal vi gøre sådan her, ikke? Okay. Bare for at det spreder sig lidt hurtigere. Og 7x7. Men det passer meget godt. Vi kan have 4 træer på sådan en her. Eller 4 store mushrooms. Hvordan er det, man laver bone meal, by the way? Nu er du selv, Bipik. Går det godt? Så den her, den var 17. Wow, motherfucker, du gjorde mig bange, mand. Den var 17 bred, så skal også bare være 17 lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, den behøver faktisk ikke være 17, den skal bare være 15, 12, 13, 14, 15. Motherfucker Jones.
Jeg ved ikke, hvad den lyd var. Men det lød skræmmende. Alright. Så ideen med det her er, at vi laver en mushroom farm, fordi at det mad, jeg har på mig, får jeg automatisk fra vores lille pet, der hedder Fush. Og det pet skal spise mushrooms for at lave mushroom stew. Så jeg har brug for en del mushrooms. Stop. Og jeg har brug for sådan, at der hele tiden er mushrooms. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6... Nej, 1, 2, 3 og 4, og der skal min mushroom være. Hvordan planter jeg en mushroom? Skal jeg hoe det først? Måske skal jeg hoe det først. Jeg troede, man kunne plante en mushroom. Hvorfor lyver den der hjemmeside for mig? How to plant mushroom. Minecraft. Dirt, grass, men jeg kan ikke place den. Mushrooms can be planted and grown on blocks in light levels below 13 and not directly underneath the sky. If planted on my... Var det ikke også den, jeg kiggede på før? Det var også et billede, hvor der var noget henover. Det var derfor, der var noget henover. Okay. Så vi skal lave en... Okay, på den måde. Så de kan ikke blive plantet direkte under the sky. Så derfor skal vi lave en... Vi skal lave et eller andet her. It's good to know. It's good to know.
Så jeg tænkte lidt på at lave et eller andet fence op, måske. Fence pole der, og så hen. Okay, lad os få fyldt resten af det her ud. Så kan vi gøre det bagefter. Jeg tror, jeg ved, hvad der skal til nu. Nej, vi mangler også noget dirt nu. Let's go back! Jeg skulle bare have taget dirt. Giv mig noget wood. Hvordan er det, man laver fence? Der skal vi lave sticks, ikke? Fence. Ja, vi skal have sticks. Wood. Sticks. That should be enough. Sådan. Så det var 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9. Jeg tror, det er 9, vi skal ud til. Ja, yeah, sure, I guess that works. Lidt i tvivl på, om hvor vi skal være her. Ej, altså lige simpelthen det, om det hjælp på problemer. Nope. Det er simpelthen, det måske ikke skal være hold. Hvordan planter man mushrooms? The block immediate adjacent to the stalk must be free. I don't get it. How the fuck do you plant it? Then mushroom. Der er overraskende lidt Minecraft-eksperter i chatten i dag, synes jeg. The heck is it? Det kan jeg sgu ikke hjælpe med. Også fair nok.
Ej. Jamen det kan være, at der er nogen, der ser det her på YouTube og kan hjælpe mig. Så hvis du ser det her på YouTube, så skriv lige en kommentar om, hvordan helvede man gror mushrooms. Eller hvordan planter man mushrooms? That's actually the big deal. Det er ærligt talt også mit problem med in control. Så ideen var at køre 1, 2, 3, 4. Så der ville vi gerne skulle køre... Den her ud. Og den ville så køre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ud. Det burde jo være nok. Så her. Det er i hvert fald sådan, jeg forstår deres gøjlertegning. Sådan. Og så vil vi køre 1, 2, 3, 4. Det er det mest for bare aesthetics, fordi vi behøver egentlig ikke det her imellem. Jo, CM, hvad så med den? Alright, nice. Det var heldigt. Det var den forkerte rækkefølge, jeg gjorde det der i. Hallo? Hvad skal der her? Sam, er du mushroom ekspert? Det er sådan noget, så er at how to grow mushrooms. Det kan ikke tage 7 minutter. Come on. Hello there, everybody. On the outside, without emitting too much light on the center, and I actually have my brightness up from what it usually is at. I sometimes like to turn it up when I'm harvesting mushrooms, just so I can see what I'm doing. Now, you don't have to use podzol, but I did because I think it looks cooler. And you can get podzol by growing tall mushroom trees and using the silk touch shovel to dig out some podzol. Put that in here, and then this from side to side is 17 blocks. So 17 this way, 17 that way. And then the ceiling is just a guess.
We can just take a look at how many blocks is that? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. About 8 blocks. I have a looting sword that I use. Yes. And you come and just place it somewhere in the center. Then you also... Er der bare for lyst? Er det derfor? Er der for lyst? Det lyder altså stadig som om, der er et monster hernede under. Vi kan gå ned og kigge. I don't know, man. It's spooky. Det er meget muligt, der er for lyst. En, to, tre, fire. Jeg må ikke plante det lort! Oh, sweet Jesus! Oh, okay. Nu prøver vi bare lige at gå et andet sted hen, hvor der måske er mørkere. Og plante. Der er en cave for eksempel lige derovre. Prøv at gå derhen og se, om der er noget jord. Hvis der ikke er, så kan vi plante noget jord. Og så bare se, om vi kan plante den.